jeg er, Kalleman 812. Og det her, det er endnu et afsnit af min Photoshop tutorial. Primært stadigvæk noget af det her basic om, hvordan man kommer i gang med Photoshop. Hvis der er nogen, der ikke har set første afsnit, så er der et link til den i annoteringerne i videoen, og der er sikkert også nede i beskrivelsen til videoen. Så kan I i hvert fald se første afsnit, hvis I har misset det og gerne vil have det hele med. Sidste gang afsnittet var primært alt de her helt basic ting omkring, hvordan man lige manøvrerer rundt i Photoshop, hvad det er for nogle forskellige værktøjer, man har liggende her. Og så gik vi kort i gang med, hvordan det fungerer med de her forskellige lag, man har liggende i Photoshop, som man kan sige, at det der er en af de rigtige forcer ved at bruge Photoshop. Og vi kommer også en lille smule kort ind på layer styles, og det er det, vi kommer til at beskæftige os mere med i dag. Det, I ser i baggrunden her, det er noget, man meget, meget nemt kan få lavet via de her layer styles, som altså kan rigtig meget. Ja, der er sådan set ikke, det er ikke noget af det her, det kan I se, når vi laver tutorialen, men i princippet er det nogle helt basale former, som via layer styles bliver forvandlet til noget, som lige pludselig bliver brugbart. Så det er det, vi kommer til at bruge tiden på i dag. Ellers er der ikke sådan set ikke andet end layer styles i dagens tutorial. Til dem af jer, der måske finder den her bekendt, så er det fordi, at det er stjålet rimelig meget fra en britisk-engelsk tutorial, og det kommer I nok til at se generelt i nogle af de her afsnit. Jeg prøver så vidt muligt ikke at kopiere direkte, men nogle af de her effekter og måder, man kan gøre tingene på. Det er jo ikke noget, man skal ikke opfinde en dyb tallerken hver gang, og der er nogen, der har brugt rigtig meget tid på det, som har kommet med nogle rigtig gode forslag og nemme måder at gøre tingene på. Og der kommer jeg til at tage nogle tips og tricks andre steder fra. Jeg prøver så vidt muligt at sætte mit eget præg på det, og prøver at holde det så originalt som muligt, men jeg har ikke tænkt mig at sidde og opfinde den dybe tallerken hver gang med et eller andet helt banebrydende. Det er der altså en masse andre, der bruger rigtig meget tid på, så jeg kommer til at låne lidt her og der. Det kan også sagtens være, at man låner lidt fra en video, og låner lidt fra en anden video, og på den måde sætter det sammen til noget helt nyt og unikt. Men i hvert fald den her tutorial er rimelig meget genbrugt fra en engelsk video. Jeg skal nok prøve at smide et link til den ned i beskrivelsen, hvis I gerne vil se hele den. Men anyway, lad os komme i gang med det her. Vi skal selvfølgelig starte med at lave et ny fil under File og New. Skal vi have lavet et nyt ark eller sådan et nyt projekt. Det må gerne være relativt stort, selvom det bare er en lille knap, der skal bruges på Facebook eller noget andet. Så synes jeg, det er vigtigt at starte stort ud. Man kan altid lave tingene mindre, uden der sker så meget ved det. Desværre er den anden vej. Hvis du kommer til at lave noget for lille og gerne vil have det lavet større, så bliver det noget dårlig kvalitet, man får ud af det. Så jeg starter med 1000 gange 1000. Det er måske lige overkanten, når det bare er sådan en lille knap på en hjemmeside, eller hvad det nu må være. Men så er vi i hvert fald sikre, og så kunne det være, at man også kunne bruge den til noget andet. Fordi det her kunne sådan set også sagtens blive brugt som, måske ikke lige et logo, men noget derhen af. Jeg synes i hvert fald, at det kunne blive brugt til andet end bare en knap. Heroppe i toppen, der skriver vi lige et eller andet navn. Det er bare, så vi har et navn på dokumentet allerede. Det behøver vi ikke at gøre nu, men nu gør vi det. Det var, undskyld, en lille stavefejl. Og så 1000 gange 1000, og jeg vælger baggrundsfarven til at være hvid. Det er sådan set ikke så smart, men den fjerner vi senere hen. Når man skal lave noget knap eller noget, der skal lægges ind på en hjemmeside eller på noget andet, så er det ret vigtigt, at baggrunden netop er transparent, sådan så at man kan lægge den ovenpå hvilken som helst farve baggrund, det skal være. Og derfor er det vigtigt, at vi senere hen får fjernet den hvide baggrund. Det skal nok vise jer, hvordan man gør. Men jeg har valgt at beholde den lige denne her omgang, fordi så er det lidt nemmere for jer at se, hvordan den her knap fungerer i forhold til en baggrund. Men i hvert fald. Vi har en baggrund, og for ikke at tegne på selve baggrunden, og for at vi kan fjerne den senere, så starter vi med lige at lave et nyt lag. Det kan man gøre hernede i hjørnet. Så får man et nyt lag, for det er vigtigt, at vi ikke tegner på baggrunden. Det er vigtigt, at vi laver et nyt lag, vi tegner på. Og så skal vi sådan set bare i gang med at tegne nogle helt basale former. I det her tilfælde er det en rund ellipse. Man bruger værktøjet hernede, den vil typisk se sådan her ud med sådan en lille firkant hernede, og hvis man holder museknappen inde, så kan man vælge den, der hedder ellipse tool. Så bliver det altså til en cirkel. Så det vil sige, at i stedet for at tegne en firkant, så tegner man nu en cirkel. Farven den skal være sort, og det er egentlig det, så I skal bare sørge for, at den er sort. Det må faktisk også godt være andre farver, men det er klart nemmere, hvis I følger mine steps, vil jeg så sige. Og så ellers bare finde et sted på jeres lærred her, og det må gerne være lige et stykke inden, sådan så der er nogle kanter rundt om, og så holder man musen ind og trækker henover, så kan I se, at man får sådan en cirkel frem her, og man skal så bare først slippe, når man har fundet den rigtige form og størrelse. Og det er vigtigt, at der er nogle hvide kanter hele vejen rundt, sådan så man kan lave skygger og andet. Så det må ikke være helt ud til kanten, men der skal være en god stykke plads udenom. Og så skal man samtidig lige, når man tegner den her, I kan se lige nu kan jeg godt komme til at lave den skæv, altså sådan så den bliver trykt flad, ligesom et æg eller noget andet.
For at undgå det, så holder man shift-tasten inde, så laver den sådan en helt perfekt rund cirkel, hvor at kanterne eller siderne er lige lange. Så det vil sige, at man holder shift inde, samtidig med at man trækker. Og så vælger man ellers bare nogenlunde størrelse. Det er ikke helt vigtigt, hvor stor den bliver og sådan noget, men det her er ligesom grundformen på din knap. Så har man fået lavet sådan en sort cirkel, og den her skal vi lige have kopieret, så vi har en man til en identisk i forhold til den her. Det kan man gøre på to måder. Enten kan man gå hen på laget her og højreklikke, og så kan man vælge Duplicate Layer, tryk på den, og så bare sige OK, eller hvis man vil ændre navnet, kan man gøre det. Men ellers trykker man bare OK, så har man fået to identiske kopier her. Man kan også gøre det på en anden måde. Hvis man bare står på laget, så kan man trykke Ctrl-J. Det er genvejen, tastaturgenvejen for at lave en kopi af et lag, og så har man sådan set også to lag. Det er helt op til dig, hvordan du gør det. Efterfølgende, så det øverste lag, det der ligger øverst, det er typisk jeres kopi, men i hvert fald det, der ligger øverst, det fjerner I lige det her lille øje ved, så bliver den ikke længere vist. Det kan man så ikke se lige nu, fordi de er to identiske sorte cirkler, så man kan ikke se, om det bliver vist eller ej, men det giver mening lige om lidt, når vi kommer lidt videre med det. Derefter går man ned til laget nedenunder, og så dobbeltklikker man her for at komme i gang med at sætte de her layer styles op. Og det er jo her, vi begynder at trylle lidt og lave den her rigtig kedelige runde cirkel om til et eller andet, som vi kan bruge til noget. Den her gang, der skal vi kigge på den her Bevel and Emboss, som laver sådan nogle 3D-kanter på, eller den laver konturkanter på, på en eller anden form, ja, en eller anden form, eller et lag. Så den vælger man, og dybden her, det kan man sige, det er, hvor, ja, som den siger, hvor dyb det her skal se ud. Der kan I ikke rigtig se så godt lige nu, fordi at den her size er ret lille, men den skal vi også sætte op lige om lidt. Sizen, den skal man stille op et stykke op. Nu har jeg, hvis I ikke har lavet, det er jo ikke sikkert, I kan ikke regne med mine værdier her, hvis I ikke har lavet den helt samme størrelse som mig, hvis ikke jeres ark er 1000 gange 1000, men kun er 500 gange 500, så vil det her slet ikke passe længere i forhold til pixelsene. Men hvis det er klart, hvis I laver det samme som mig med samme størrelse, så kan I selvfølgelig bruge det her. Men ellers så handler det om, at man skal finde en størrelse her, som passer med nogenlunde, at ja, sådan et godt stykke ind i jeres cirkel. I må selv lige sådan på øjemål prøve at tage den. I kan se, hvor langt det går ind. Dybden kan I se her. Det er ligesom den fornemmelse, man har af, hvor dyb den her rille eller skygge går ned. Og den skal bare stå til 1000, eller så max her. Og så skal vi sådan set ikke lige nu, vi kommer tilbage til den her. Vi rører ikke ved mere end det lige nu. Nu trykker vi OK. Nu kan I se her, hvis jeg lige trykker på øjet her, så bliver den anden cirkel vist, og det er faktisk den, der ligger forrest. Derfor, så længe den er vist, kan man ikke se det, der ligger bagved, og det var derfor, vi lige fjernede øjet før. Den her, nu skal I lige slå den til igen, tryk på øjet, så man kan se den, og så skal man lige ind, det er bare lige for, at man kan se, jeg trykker lige på color overlay en gang, så vælger den altid sådan en standard rød farve. Det er lige meget, hvad farve den er, den skal bare være andet end sort, så man lige kan se den, vi slår det fra lige om lidt igen, det er bare for, at vi har noget at holde, når vi ændrer på størrelsen. Og så trykker man på Ctrl-T, for at vi nu kan ændre lidt på størrelsen af den her cirkel, og mens man så skal hive i de her kanter, så skal man holde sin alt og sin shift nede samtidig, og det gør man, fordi hvis jeg bare begynder at hive her, så kan jeg for det første, så bliver den, så er det fra det hjørne, jeg hiver, den trækker i, og samtidig holder den ikke siderne lige lange. Hvis jeg holder shift inden, så holder den siderne lige lange, men det er stadigvæk det her hjørne, jeg trækker i. Hvorimod, hvis jeg også holder alt inden, Så er det omkring centrum, altså I kan godt se forskel, tror jeg, så er centrum af figuren der, hvor man gør den større eller mindre. Og i det her tilfælde er det ret vigtigt, at vi får tilpasset den her, sådan så det passer. Så det er både shift og alt, I skal holde ind. I skal mærke, at det er jeres alt-knap på jeres venstre side, der virker. Alt-GR, som er den alt, der ligger til på højre side, den har ikke samme funktion, så der kan man ikke gøre det med. Det kan jeg i hvert fald ikke. Og så skal I lave den. I kan se, det her det passer med cirka den måde, den her Bevel and Boss er sat til, men den skal være lidt mindre end det. Der skal cirka være sådan et godt stykke, ligesom nu her på den anden side også, sådan så det ser ud som om, at den har sådan en kant. Og så slipper man ellers bare, og så kan man lige trykke på hakket herop, så man er færdig med at redigere den her. Og så må I godt lige dobbeltklik og gå ind og fjerne det her color overlap. Det skal vi ikke, den skal ikke være rød selvfølgelig. Og så trykker vi bare OK til det. Nu går vi tilbage til vores allerførste lag, der hvor vi har til ved den her Bevel and Boss kant. Det skal vi lige ændre en gang. Vi starter med netop at lægge et color overlay på her, som kunne være hvid.
eller i hvert fald noget meget lys tone. Vi kan altid ændre den lidt senere. Jeg sætter den bare til helt hvid lige nu. Samtidig går jeg op igen i Bevel & Boss. Her har man, kan man sige, nede i bunden er der nogle lidt mere avancerede muligheder. Den I har her med angle, det er der hvor lyskilden kommer fra. Altså alt efter hvordan, lige nu kan man sige, det er objektet, og der hvor den her lille kryds er, det er der hvor lyset kommer fra. Og alt efter hvor man så placerer den, I kan se, man kan trykke herop, så vil den ændre på den måde, skyggen falder på den her enhed. Man kan også ændre det via værdierne, det er lidt mere besværligt, medmindre man er god til grader, men det kan man altså godt. Den her, der hedder Use Global Light, det betyder bare, om så længe der står Global Light, så vil alle layer styles vil have den samme vinkel, så når jeg ændrer det her, så ændrer jeg det på alle enheder. Det er sådan, så kan man sige, typisk så er det normalt jo afgørende, hvor lyset kommer fra. Hvis man har lavet en eller anden flare eller et eller andet sol op i hjørnet af sit dokument, og man gerne vil have, at det skal se realistisk ud, at det er der, lyset kommer fra i forhold til de andre elementer, der ligger på ens canvas, så er det jo vigtigt, kan man sige, at lyset kommer samme sted fra. Men man kan slå det fra, og så kan man individuelt redigere i de forskellige lag, så der kan komme lys fra forskellige kanter på de forskellige lag. Samtidig er den her gloss kontur, den er den ret afgørende for, hvordan det her kommer til at se ud, og den skal vi nemlig have ændret på. Det her, det er den måde, man de ligesom har valgt, at hvad for en teknik man bruger til at lade lyset falde. I kan se, altså hvad for en jeg vælger, så er der meget stor forskel på, hvordan den her figur ser ud. Og i det her tilfælde, der skal vi have fat i den her med de to sådan nogle takker op. Det er den måde, eller det er det, som ser fedest ud. Altså vi skal jo ramme en eller anden form for krom eller aluminiums kant. Og der er vi tættest på, når vi vælger den her. Samtidig sætter jeg lige kryds i den her anti-alias, som bare betyder, at den er, altså det ser pænt ud grafikmæssigt, har den gnider det godt ud, så det ser lækkert ud. Og så her kan man altså lige lege lidt med, der behøver ikke ramme den samme indstilling som mig, men der kan man prøve at flytte den her lidt ind, til man finder noget, som man synes ser lækkert ud i forhold til den her måde, lyset falder på. Der kan man jo ændre det, ligesom man har lyst til, og nogle af dem giver slet ikke mening, og andre de ser væsentligt federe ud end andre. Nu prøver jeg lige at ramme et eller andet, som jeg synes er fedt. Hernede kan man sætte de forskellige farver på, altså highlighten, det vil sige det der er hvidt lige nu, der kan man sætte farven på det, og omvendt skyggen, det der er shadow mode, det er den sorte, der kan man ændre lidt på farverne, og jeg har ikke tænkt mig at ændre på den hvide, for den må godt være sådan rigtig glinsende, men den sorte skal ikke være så sort, den prøver jeg at sætte lidt op, så den er lidt mere grå, så får vi allerede med det samme, kan I se, en lidt mere metalagtig overflade, i stedet for at det bliver sådan meget sort-hvidt, så bliver det sådan nu lidt mere metalagtigt. Jeg vælger en eller anden relativt mørk sort her, eller mørk grå. Og så er vi sådan set ved at være der. Samtidig så skal vi lige have det her skridt jeg gør lige nu, jeg vil sætte noget outer glow på. Det gør jeg kun lige for at fremhæve det over for jer. Det ser lidt federe ud, når der er en hvid baggrund på. Det vil jeg normalt ikke gøre, hvis jeg skulle lave knappen til sådan noget, jeg skulle bruge fremadrettet i alle mulige forskellige sammenhæng. Så vil jeg vente med at sætte det her outer glow på, til jeg satte det ind rent faktisk på baggrunden. Fordi det kan være, det er forskelligt, hvad for en outer glow man vil have, og hvordan det skal se ud, alt efter hvad det er, man har brugt. Outer glow gør jo bare, at kanten rundt om, der kommer en eller anden form for glow rundt omkring. Og lige her er der et lille trick, fordi glow er normalt brugt til de lyse farver. Glow er normalt noget, man bruger, når man ser en mørk baggrund med noget mørk tekst, hvor den har sådan en glow omkring, så ligesom om det var neonlys, der var rundt om. I det her tilfælde skal vi faktisk have den modsatte effekt, for det her glow skal være sort. Hvis man bare ændrer farven til sort, så vil I ikke kunne se det her, og det er fordi, den står til den her blend mode heroppe, der hedder screen. Og det er den måde, man også bruger, altså hvordan farven bliver mixet med baggrunden. Der skal man gå op og sætte den til normal i stedet for, så kan I lige pludselig se, nu bliver kanten lige pludselig meget synlig. Opacityen, det er bare, hvor tydelig den er, den her kant. Enten hvis man sætter den op på 100%, er den meget tydelig, og hvis man skruer meget ned for den, så bliver den næsten helt utydelig. Der står den normalt på 75, der vil jeg gerne sætte den lidt ned på 60. Til gengæld vil jeg sætte size, altså størrelsen på den her kant op til en 10 stykker. Måske kunne man godt være helt op på 15, hvis man vil det. Men I kan se her lige nu fremhæver den lige pludselig min kant hele vejen rundt om enheden. Og det gør en stor forskel, for hvis jeg fjerner den, kan man sige, så går det her hvide ud med baggrunden. Det ser ud af,
af HT. Så det er ret vigtigt, at vi får en eller anden form for kant på det her. Det giver noget dybde også, som om, at vi har den her metalramme, der ligger oven på baggrunden. Men igen vil jeg sige, det er noget, jeg gør for syns skyld nu her på grund af tutorialen. Jeg vil faktisk nok lade være med at overhovedet sætte noget på, selvom det så ser lidt dumt ud, når du laver knappen. Det giver mening senere hen, når man sætter knappen ind på en baggrund. Fordi nogle gange, hvis du har en rigtig mørk baggrund, så vil man netop ikke kunne se den her sorte skygge. Der kunne det netop være vigtigt, at man lavede det som en eller anden form for lys glow, sådan så den har en eller anden form for neonlys rundt om sig, så man ligesom skiller knappen fra baggrunden. Og derfor er det dumt at lave det på, kan man sige, grundkopien af din knap. Der er det nemmere at lave knappen uden, og så hver gang du skal bruge den, kan du tilpasse den her outer glow, alt efter hvad den skal sættes ind i. Men i hvert fald er den sat på. Ellers er der sådan set ikke så meget, vi skal ændre her nu her. Hvis det var, så kunne man, men det har jeg valgt ikke at gøre, men man kunne godt sætte noget pattern overlay på. Der kan man for eksempel sætte, nej det kan jeg faktisk ikke engang, det passer ikke. Pattern overlay kan du kun gøre, hvis farven er korrekt, så skulle jeg have lavet den i hvid til at starte med den her cirkel, fordi lige nu, når man har brugt color overlay, så kan man ikke bruge hverken gradient eller pattern overlay, fordi den ligesom overruler, hvad de andre hedder. Men hvis jeg ikke havde valgt det, så kunne jeg godt have lavet et pattern, I kan se, så kommer der en eller anden form for tekstur på den her. Det vil jeg godt, så vil jeg kunne have valgt sådan en metaloverflade her, så kan I se, så får den de her metalbørste metalstreger. Det kunne man godt have gjort også for at give den et eller andet metal look, men det lader vi være med den her gang. Vi trykker OK, og så er det gemt. I kan se hernede, at den skriver automatisk under jeres lag, hvad det er for nogle effekter, man har lagt på. Hvis det begynder at fylde meget, så kan man trykke på den her lille pil op, så folder den sig ind og ud, så man ikke behøver at kigge på det, så det ikke fylder så meget med de forskellige lag. Det kan nogle gange være en fordel. Det var sådan set rammen omkring, vi mere eller mindre er blevet færdige med. Så skal vi lige have lavet et eller andet herinde i midten, og der er det selvfølgelig den anden cirkel, man markerer. Det er den sorte herinde. Og der tænkte jeg, at vi skulle lave noget gradient, så hvis man sætter hak i den, og så vil jeg lave det som et radial, det vil sige, at den har en eller anden farve i midten, der ændrer sig ud til en anden farve ude i kanterne. Og hvis man så trykker herop, enten kan man selvfølgelig vælge alle mulige prædefinerede gradients, der kan man lave sin egen, skal lige sige, så man kan vælge at gemme sine, som hvis man har lavet en rigtig fed en, så kan man vælge at gemme den, så man hurtigt kan bruge den, så man ikke behøver at lave den hver gang. Men her, der kan man så vælge alle mulige underlige, de ser lidt spacey ud. Det er op til dig, hvad du har tænkt dig her, men jeg vælger den her, der bare er sort og hvid, og så efterfølgende klikker jeg her. Så kan man gå ind og ændre den selv, så meget man har lyst til, og der ændrer jeg netop det hernede. Den sorte farve, det er den startfarven herinde i midten, den ændrer jeg. Hvis man trykker på den en gang, den her lille firkant her, så under color kan man trykke på den, så kan man vælge en anden farve, der vælger jeg hvid. Og så tager jeg til gengæld den anden farve i den anden ende, den er jo så hvid nu, men den vil jeg så gerne have til et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bevæger os over i nogle røde farver, ligesom I så på det færdige projekt fra før. Så hvis jeg nu finder en eller anden rød, jeg synes om. Og så kunne man eventuelt, jeg er ikke helt tilfreds med, at den, jeg synes den er en, ja det ved jeg ikke, den er en anelse, der er meget stor forskel, den er meget hvid i midten og meget mørkerød ude siden, det kunne være fedt, hvis der ikke var, altså den var lidt mere, mindre markant i farven, prøv lige at se om I kan gøre et eller andet her. Ja, vi kører med sådan en her. Men man kunne selvfølgelig også gøre det, at man tager den hvide herover, og i stedet for at den er knaldhvid, så laver man den sådan lidt mere rødlig her. Jeg kan sige, så er forskellen lidt mindre markant, så den prøver vi at køre videre med. Og så er det egentlig det, så trykker vi OK, og nu har man lavet sådan en gradient overlay. Det ser jo allerede væsentligt pælere ud end den sorte. Og I kan se her, man har nogle helt basale cirkler, og ud fra de her cirkler kan man faktisk ret hurtigt begynde at lave noget, der ligner noget. Og det er det, jeg synes, der er fantastisk ved Photoshop. Man behøver ikke kunne tegne, man behøver ikke kunne så meget. Jeg har lavet to cirkler, og ud fra de her cirkler kan jeg allerede få det her ud af det, og det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Jeg vil ikke lige for at rose mine egne evner, men jeg synes, det er Photoshop, der gør, at man rigtig hurtigt kan få tingene til at ligne noget, bare ved hjælp af de her layer styles. Jeg synes, man er kommet rigtig langt. Vi skal også have skilt, lige nu er der den her ramme rundt omkring, og det ser lidt fjollet ud, det her ting, det ligner som om det røde cirkel ligger ovenpå, og det er ikke meningen. For at give lidt dybde til det, så vælger jeg at bruge det, der hedder, altså i princippet er det en inner shadow, jeg gerne vil lægge i, men det der er problemet med shadows, det er, at de har den her lyskilde, det vil sige, lige nu forestiller man sig, at lyset kommer herop fra, og så vil den lægge noget skygge her, men hernede i bunden lægger den ikke skygge, og det er jeg ikke interesseret i, så derfor bruger jeg igen glow, men den her gang, det der hedder en inner glow.
Inner glow er også typisk mere de lyse farver, så det ændrer jeg igen til sort. Og så vælger jeg herop under blend mode og sætter den til normal igen. Så får jeg sådan en lille sort kant helt rundt om her. Og det er den, vi igen lige skal ændre lidt. Jeg sætter opacity ned til 60, så den ikke er helt så markant. Til gengæld skruer jeg op for, for størrelsen af den her. Og den må godt være sådan lidt rigelig stor. Og I kan allerede se nu her, at når jeg vælger at slå det til og fra, det giver allerede en stor dybde. Det nu ser det ud som om, at det her, den her metalskinne, den ligesom ligger op over en eller anden form for rød baggrund, der ligesom presset ned i den her. Og det er jo det, jeg gerne vil have, den her effekt. Så det har man allerede også løst ved den her inner glow. Og der skal faktisk ikke gøres meget mere, hvis man ville. Nu er det en lille knap, men hvis man nu forestiller sig, at den her skulle bruges til et logo i den her lidt store størrelse, den er i nu, så for at der kommer lidt flere detaljer på, så kunne man også sagtens lægge et pattern indover. Og det kan jeg så faktisk ikke. Der vil jeg igen skulle lave det her gradient overlay, hvis jeg så skulle lave direkte på cirklen. Det kan man sagtens gøre. Altså i stedet for at lave det som et overlay, så kan jeg gå ned ind og male cirklen den her farve i stedet for. Men så vil jeg kunne lægge et pattern ind over. Det kan man også gøre på andre måder, men der vil jeg kunne lave en eller anden form for tekstur på det her. Det kan jeg vise jer en anden metode på en anden gang. Fordi der, man kan hurtigt lave nogle fede ting på den her måde også. Men i hvert fald, nu har vi fået lavet en baggrund. Og det eneste, vi mangler nu her, det er at sætte lidt tekst på, og til sidst de lave lidt lyseffekter, sådan så det ser ud som om, at der er sådan lidt noget boble, et eller andet værk udover. Vi laver igen et... vi behøver ikke lave et nyt lag, for nu skal vi over i vores tekstværktøj. Vi vælger tekst her, og så finder vi jo bare et eller andet sted her, og så skal vi selvfølgelig bare finde noget at skrive. Jeg forestiller mig, at jeg laver en knap til en shop. Så jeg skriver shop. Og så finder jeg en størrelse, der passer nogenlunde til, at den kan fylde den her ud, men stadigvæk gå sådan helt ud til kanterne. Så det her er faktisk for lille. Så vi sætter den lige lidt op her. Det er en gammel vane, at jeg bruger størrelsen på skrifttypen heroppe. Altså jeg markerer skrifttypen, og så kan man gå ind og ændre størrelsen heroppe. Det behøver man faktisk ikke, fordi man kan også bruge Ctrl-T på den her måde, og så kan man bare trække tingene større eller mindre, og det kan nogle gange være lidt smartere faktisk. Men det er bare mig, der er vendt til det andet. Jeg kunne godt tænke mig, at S'et det starter helt herude, og så at P'et går hele vejen herind til. Sådan der. Nu er vi begyndt at have noget, som jeg synes er pænt. Det, der så skal ændres lidt nu. For det første skal farven på teksten lige ændres, og så skal det her selvfølgelig skæres til, sådan så det passer med, at det ligger inde i den her røde cirkel. Allerførst så ændrer vi lige farven på teksten. Vi markerer lige teksten, og herop kan vi vælge en farve. Der vil jeg gerne have en lidt lysrød farve, og det giver lidt mening, når jeg viser jer noget andet lige om lidt. Vi vælger en lidt lysrød farve, så går OK. Og så skal vi lige have lagt det her ind i cirklen, og det kan vi gøre på en meget nem måde. Her vælger vi lige, eller vi behøver faktisk ikke engang vælge, vi kan godt stå på tekstlaget her, men vi holder kontrol inde, og så klikker vi på det lag, man ønsker at lave en markering på. Og lige nu er det den her røde cirkel, vi gerne vil have markeret. Så hvis jeg holder kontrol inde og trykker på det her lille billede af det her lag, så markerer den den her cirkel, eller omridset af den her cirkel. Og det her, den her markering, den er, det er markeret på det lag, som vi lige nu er shopteksten. Og så kan man gøre det, jeg vender tilbage til den her scene, og det behøver vi ikke at forstå så meget lige nu, men man kan, der er noget, der hedder en layer mask. Og en layer mask, det betyder egentlig bare, kan man sige, at nu vælger jeg inden for hvilket område, den skal vise det her. Det vil sige, at hele det her shop lag, hvor der står shop, det, hvis jeg trykker på layer mask nu, så kan I se, så sker der lige noget her. Så det den laver lige nu, det er, at den fortæller, at, eller Photoshop, at den kun skal vise, hvad der er i det her lag, inden for der, hvor der er hvidt i layer masken. Det vil sige, den markering har jeg lige pludselig gjort til noget hvidt. Så alt, hvad der er ude over her, lige meget hvad jeg lavede på det lag her, så vil det ikke blive vist, fordi at der er en maske på, som betyder, at det kun er inden for det her område, den skal vise teksten. Layermask er en lille smule svær at sådan få sit hoved til at forstå de første par gange, men vi kommer til at bruge layermasken en hel del, og så bliver det nemmere og nemmere. Jeg skal nok komme lidt mere i dybden med det de næste par gange, vi skal bruge det. Men i hvert fald nu har vi jo gjort sådan, så teksten lige pludselig ligger inde i den her cirkel, og det er jo allerede, så er vi allerede kommet rigtig langt. Så tager vi lige igen og dobbeltklikker på teksten nu, fordi vi skal ændre lidt på layerstylesene på teksten. Allerførst kunne jeg godt tænke mig en inner shadow, sådan så det ser ud som om, at den her tekst den ligesom er presset ned i baggrunden her.
Og der er det sådan set bare at ændre lidt, kan man sige. Den står til 5, den distancen, det kan man sige, det er hvor bred den her skal være. Jeg kan se, nu bliver det rigtig grimt, hvis man sætter den alt for højt op, men det er ligesom, hvor langt nede den er presset. Her skal den ikke være presset så frygtelig meget, så 5 er sådan set rigeligt. Til gengæld vil jeg godt have, at det bliver lidt mere, der bliver lidt længere skygger på det, så hvis vi nu sætter den til 10, så kan jeg sige, så får den sådan en effekt af, at det ligesom er presset lidt ned her. Og samtidig så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi bruger gradient overlay, og der vælger vi den her, som vi har brugt før, som ligesom giver en eller anden form for her, den giver jo bare noget skygge ned i bunden. Vi skruer lidt ned for opacity, så den ikke er så markant, men så har man lige pludselig fået sådan en eller anden form for skygge på, og det kan jeg rigtig godt lide. Vi kommer til at skulle lave et eller andet form for lysværk herop, derfor så kunne jeg også godt tænke mig, at skyggen hernede afspejler lidt, at lyset er her. Derfor ændrer jeg lidt på den her angle her. Så i stedet for 90, så drejer vi den lige sådan, så vi forestiller os, at i stedet for lyset kommer lige op fra, så kommer lyset herop fra. Så I kan se, så drejer den lidt på det. Og jeg fik nok drejet lidt for meget. Jeg tror, at 95 eller noget 96 stykker, det skulle være nok. Så giver det lidt mere mening, at lyset er her, fordi nu er det ligesom sådan en skrå streg her, hvor det mørke er i det her område, og det lyse er i det her område. Så giver det bedre mening, at lyskilden er her. Det er ikke altid, at de her små detaljer er noget, man lægger så meget mærke til, men det kan være meget godt lige at træne det lidt, for lige pludselig, når man laver lidt større ting, så begynder det at give mening. Og så er vi egentlig ved at være færdige med det her. Jeg har ikke tænkt mig at lave meget mere med teksten, men igen, man kan lave alt muligt med teksten, hvis man har lyst til, hvis man synes, der er noget, der kunne være fedt her. Men vi behøver ikke at lave mere nu. Det sidste, der skal laves nu her, det er bare, at vi får en eller anden form for effekt, at der ligesom er en eller anden form for glasboble udenpå, eller der er en eller anden form for lysspil i det her. Der laver vi så igen et nyt lag, og så tegner vi igen en ellipse. Den her gang skal farven være hvid, og I kan se, hvis jeg trykker på den her lille pil hernede, så ændrer den fra at være sort farve til den hvide farve, altså den bytter om på baggrundsfarven og forgrundsfarven. Og så tegner jeg simpelthen bare midt i tegningen her, sådan en cirkel, i nogenlunde den her størrelse, som I ser her. Så kommer der en stor, grim, hvid cirkel. Og den skal selvfølgelig ikke se sådan ud, men det giver mening lige om lidt, når vi har rodet lidt med det. Jeg trykker på Ctrl-T, og så drejer jeg den lige en lille smule, sådan så at det ligner sådan en... Hvis I kigger på en glaskuppel, så har den typisk sådan et genskin fra et eller andet lyskilde, der er. Og det er den, jeg prøver at imitere lidt her. Den placerer vi cirka her og trykker OK. Og så dobbeltklikker vi lige igen på det her lag, fordi der skal vi lave noget glow. Og den her gang skal vi ikke bruge der skal vi bruge glow, som det er tiltænkt. Altså der kommer et eller andet ekstra lyse farve rundt omkring. Vi sætter lige farven til at være hvid. Og vi skruer lidt op for selve det her glow. Og vi skruer op for opacity på 100%. Og rangen her skruer vi en lille smule ned for. Og så bliver den sådan lidt udgnidret i kanten. Og det er det look, jeg stræber lidt efter. Sådan så den ikke er sådan helt skarp i kanten. Den skal være meget udgnidret i kanten, for det her det ser mere realistisk ud. Og det er egentlig det. Så er jeg færdig med at rode med den her. Det jeg så gør herop, det er under opacity herop i under lag, der vælger man jo, hvor tydeligt sit lag skal være, altså hvor gennemsigtigt det skal være, og der sætter jeg den ned til, lad os lige starte med at se på 20%. Så kan man sige, så er den her, som nu bliver ligesom sådan en slags lyseffekt, så den ligger der, men den bliver meget mere usynlig. Jeg tror godt, vi kan skrue lidt op for den på 30%. Og hvis det er for eksempel, det er det, der er det rigtig smart måde, eller smarte ved at lave lyseffekter på den her måde. Jeg kan flytte den nu. Jeg kan simpelthen tage det her lag, og så kan jeg flytte rundt på min lille lyseffekt. Hvis jeg af en eller anden årsag vil have, at det skulle synes, som om lyset kom fra neden, så kunne jeg altså flytte rundt på det. Og jeg kan, hvis jeg ikke er helt tilfreds med placeringen, kan jeg flytte lidt mere rundt på det. Og jeg synes, at det skal ligge lige der. Og til sidst, så skal der lige endnu en lille effekt på, og det er også lidt bare sådan en rigtig simpel måde at lave lyseffekter på. Og både den her cirkel og den her effekt nu med brushen, det er noget, man kan bruge i stor stil til at lave en eller anden form for lyseffekt. Lige nu vælger jeg min brush herop, og så vælger jeg her, at det skal være sådan en soft brush, det vil sige sådan en med meget bløde kanter. Det må ikke være sådan en med en hård cirkel, men med bløde kanter. Så finder man en størrelse, der passer nogenlunde til den her størrelse, I kan se, som jeg vælger her. Og jeg har lavet et nyt lag, skal lige sige, sådan, så jeg ikke fucker nogle af de andre lag op. Så jeg laver et nyt lag at lave det her på. Og så vælger jeg sådan cirka her i toppen og placerer den i toppen af den her cirkel. Og lige trykker en enkelt gang med musen. Bare en gang, det er nok. Så I kan se, så den placerer sådan en lyskugle her. Og den kan man lige skrue en lille smule ned for, hvis jeg sætter den på en opacity på 80%. Og vi skal skrue lidt op for den måske. Det kan godt være 90% faktisk gør det. Og igen vil man jo kunne flytte på den her. Hvis jeg vælger mit med flyttetool, så kan jeg simpelthen sidde og flytte på den her kegle. Og det er der er fantastisk ved Photoshop.
Og nu er vi sådan set begyndt at have en eller anden form for effekt på den her. Nu har den ligesom fået en eller anden form for, for kontur, eller for sådan en eller anden form for 3D-effekt. Det her kan gøres meget mere avanceret, og hvis I ser den amerikanske guide til den her knap, så laver han sådan nogle cirkler, der er lidt mere avanceret end det her, som også giver en helt anden effekt. Og ja, det kommer vi tilbage til. Jeg skal nok gennemgå nogle af de her type effekter også, men det her er altså en meget mere simpel måde at gøre det på, og netop når vi er i gang med de basale, så synes jeg, vi skal holde os til den basale måde at gøre tingene på. Men vi vender tilbage til nogle lidt mere avancerede former. Hvis I er interesseret i at se, hvordan han har lavet noget af det her lyseffekter, så tjek den der guide ud, der ligger i beskrivelsen. Men nu er vi faktisk færdige. Det her, det er knappen. Og det sidste skridt, det er det her med lige at få fjernet baggrunden. For hvis jeg gemmer den lige nu, så har jeg jo valgt den her hvide baggrund, og det skal der selvfølgelig ikke være med. Så man kan gå ned enten bare slette laget, man kan slette baggrunden, så vil den være fjernet. Man kan også bare trykke på det her, øjet der er herude, så fjerner den her baggrund. Og så kan man altså vælge at gå op og sige save as. Og ud på mit skrivebord, og så kan jeg vælge at gemme det som en PNG-fil. Og det er vigtigt, at I vælger et format, som understøtter det her med transparent baggrund, og det, der er PNG stadigvæk absolut det bedste til det. Og så trykker vi gem, og der siger I bare OK her, og så lige om lidt skulle den være der. Hvis vi lige går ud og kigger, så kan I se her. Her har jeg nu fået en transparent knap, og det der er det fede ved, at jeg har gjort den transparent. Hvis vi lige igen tager et eller andet tilfældigt, jeg har ikke engang noget spændende liggende. Hvis vi nu forestiller os, at vi laver lige et nyt dokument her, og vi laver det til sort. Nu har jeg lige pludselig en sort YouTube-baggrund. Hvis jeg havde valgt at lave det med den hvide baggrund, så kunne jeg ikke bare lægge den her knap ind over, men nu har jeg jo valgt at lave den transparent, så hvis jeg lægger den her ind over, så kan I se, whoopty, så har jeg lige pludselig fået en knap, som man kan tilpasse i størrelse og i form osv., og så kan den bare blive lagt ind, hvor det skal være. Rigtig, rigtig smart, og hvis det nu for eksempel var en sort baggrund, så ville jeg kunne vælge at lave en outer glow, som netop er en eller anden her. Nu kan vi lige vælge at lave en eller anden lidt femset rød farve her. Hvis vi skal have lidt neon gang i det her, og så lave den... Nu får vi i hvert fald lige pludselig noget... Nu laver vi sådan et eller andet lys i stedet for noget glow, fordi skygge kan man jo ikke rigtig bruge på den mørke baggrund. Den her var nok lidt for femset, vil sige. Jeg går i noget hvid i stedet for, måske. Sætter den lidt ned i glow her. Her hvis jeg lige husker, altså der kan man bare lave det her glow, så den ligesom sørger for, at man kan se, at der er forskel på baggrund og så videre. Men ja, det her var en lille tutorial om, hvordan man kan lave sådan en knap her. Jeg håber, I kan bruge det til noget, og forhåbentlig kan man komme i gang med at lave noget grafik selv. Og layerstyles, det er altså vejen frem i rigtig mange sammenhænge, når man snakker Photoshop. Jeg ved ikke helt, hvad vi kommer til at kigge på næste gang. Vi kommer nok til at kigge på nogle af de her blending modes, der er heroppe i toppen. Hvordan man kan lægge forskellige ting ovenpå og lave noget tekstur på ting. Det er noget, man bruger rigtig meget også til blandt andet at lægge flares og andre ting på. Og der kommer i hvert fald også noget ind længe om, hvordan man får det her mere transparente ting. Nogle gange finder man nogle rigtig gode ting på Google, men som ikke er transparente baggrund. Og der kan man gøre lidt forskellige ting for at få lavet dem transparente. Det kommer jeg også til at lave noget video med omkring på et tidspunkt. Jeg ved ikke helt, hvad der kommer først af de to ting, men det kan I jo se i tredje afsnit. Så husk at komme med nogle kommentarer, og skriv endelig ned i kommentarerne, hvis der er noget specielt, I godt kunne tænke at se i Photoshop. Og også hvis der er noget et eller andet. I har været rigtig gode til at bemærke allerede sidst, at der er mange ting, mange forskellige måder, man kan gøre tingene på. Og der er mange, der har skrevet med nogle forskellige tastaturgenveje, man kan gøre. Det er fint nok, I kommer med det. Bare husk, at som sagt, det er meningen, at man kan gøre det på en milliard måder. Jeg har ikke tænkt mig at nævne alle sammen nødvendigvis. Jeg har tænkt mig at nævne dem, jeg bruger, og dem, jeg synes er smartest. Men I må meget gerne komme med kommentarerne, hvis det er, I kender nogle smarte måder at gøre tingene på. Og det her kan downloades. Den her gang er det i orden, at I kan downloade selve PSD-filen, så den ligger til download, så I i hvert fald lige kan få det her selv, hvis I vil sidde og rode med det. Og der ligger også den færdige PNG-fil, hvis I gerne vil have den. Eller ja, PNG, den færdige rendered udgave af det her. Det ligger nede i beskrivelsen. Så, det var alt for mig den her gang. Husk at se de næste afsnit, når de kommer. Og ellers tusind tak, fordi I så med. Hej hej.